parken. Min mor kommer og henter mig og min søster kl. 10, og så skal vi ud og shoppe. Køb det, eller ikke køb det sidste julegave, for der er jo ikke er lang tid til jul, men vi skal bare lige ud og shoppe, hvis nu vi mangler et eller andet. Så ja, jeg skal lige gøre mig lidt pænere for noget morgenmad. Så vi ses, når jeg er blevet lidt pænere. Hej igen. Nu har jeg lige gjort mig lidt pænere, som I nok kan se. Jeg har lige fået noget makeup på, og et tøj, outfit, og min søster er lige her. Hey. Kom nu. Ja, jeg skal bare lige med i lommen. Vi skal hen til min mor. Prøv lige at se, jeg tager et juletræ. Det skulle jeg have haft ind på mit værelse, det måtte jeg bare ikke få min far. Men jeg må godt få min farfar. Så min far han satte dem herude med lys på. Jeg skal lige låse døren. Og så, jeg har taget nøglen, og så skal vi, så får I lige et outfit af mig og min søster. Jo! Så jeg låser lige døren, og så kommer jeg lige tilbage. Den her, den er fået min storesøster. Jeg ved ikke, hvor den købt. Jeg tror, den købte i H&M. Og de her bukser, de er købt i H&M. Og de her sko. Der er sådan nogle glimter på her. Og de her sko, de er købt i, Sportsmester. Master. Og vi står lige ude i vores garage. Hvad var jakken købt? Den er købt i... Prøv at dreje rundt, så kan du sige det samtidig med. Hvor er jakken købt? Sportsmester. Master. Det er min lyserød jakke, Ida sagde Lilla, som også er købt i Sportsmaster. Så den her taske, som er købt i H&M. Nej, ikke H&M. Føtex. Så har jeg den her blå cardigan på, som jeg købt i Odense. Jeg har fået af min bedste. Men jeg købt i Odense, så har jeg den her sorte kjole på, som også har fået min første bedste. Og så er de her sorte, eller sådan nogle leggings her på, som jeg købte i Sverige, og så min Nike-sko på, som jeg købte i Sportsmaster. Hvor er dit strømper købt? Min strømper, de købte jo. Så Ida, hvor er vi på vej hen nu? Vi er på vej over til min mor. Det var lidt hurtigt. Til vores mor. Har du taget makeup på i dag? Ja. Kan vi gøre det til? Hvad er det, du har i hånden? Den gave. Til hvem? Julegave til Vivi. Til vores tante. Ja, vi går bare lige her, og så... YOLO! Hashtag! Hashtag, vi går en tur. Så går vi bare lige her. Vi bor sådan dernede. Eller dernede, ja. Så ja, det er bare mega nice. Vi skal hen til os. Det er en brandvæsen. Snummerplade. Nå, Og så går vi udenfor lige nu, og mit hår det er fucked up. Som jeg kan se. Nu kommer der en mand. Cyklerne. Han totalt kigger på os. Nå, men og så vil jeg sådan, så skal vi hen til min mor nu. Og så skal vi til, hvor skal vi hen? Albrechtscenter! Og Salling. Og gågaden, sådan nogle ting. Vi kan bare shoppe. Shop. Så ja, shop. Vi ses, når vi er i bilen. Ja. Yeah. Min mamas bil, som I nok kan se, er der lidt anderledes. Jeg kan ikke lige sidde sådan. Men ja, vi er lige oppe med min mamma, og jeg venter bare lige på, at min mor skal lige have sin arbejdstelefon. Fordi at, jeg ved ikke hvorfor. Men ja, og så skal vi bare til Aalborg. Vi skal lige noget Fakta først, fordi jeg er mega tørst. Så ja, så skal vi bare køre til Aalborg Storcenter og sådan nogle steder henne. I Aalborg Shop. Ja. Vi kommer frem, og vi skal ind i det der. Og så også i det store folk. Jeg kigger bare på en, når vi sidder på blokker, men vi er fremme, så det var mega sejt. Så går jeg her, jeg skal lige finde en gave til mig, eller til, ikke til mig, men til mine to veninder. Min allerbedste veninder, så jeg rigtig også med, og så til min søster. Og så skal mig og min søster bagefter ud, og så finde en gave til min mor. Jeg har lige fået slås af, så ja, så er vi i Bilka, som er den sidste butik, vi skal være i, inden vi skal ind i den overfor. Ja, skal vi have sådan en her vand og en familieduft. Så ja, så jeg bare købt julegaver. Jeg har ikke rigtig købt noget til mig selv. Men mig og min veninde skal vist ned i gågaden her senere i dag. Der regner jeg med at købe noget til mig selv. Så er vi dig, men igen. Og jeg har fået købt en masse. Og så har jeg købt en pose her. Ja, det er sådan en stor pose.
og så det her. Så ja, så går vi her, og jeg har forkøbt noget. Masse ting. Så kan jeg købe mere. Og så dum som jeg er, så er jeg lidt tabt noget. Har jeg ikke været dygtig? Nu skyldte jeg svært væk af. Vi er på vej op til toget, og vi den er 17.32 nu, tror jeg. Og vi skal køre 17.56, så vi er bare på vej derop. Så det er bare mega. Jeg vil lige fortælle jer det dummeste, jeg lige jeg skulle af toget, og så siger jeg så farvel til min veninde. Hun vil så ikke lige nævne sig, derfor siger jeg ikke hendes navn. Men så går jeg så ud og skal trykke på togknappen, den der for at komme ud. Og så kører det bare videre, og så er det bare sådan, fuck! Og så ringer jeg så til min farfar, og så kan man så hente mig. Så ja, det var lidt trælst. Og mærkeligt og trælst. Og min far, han skulle til CrossFit, så han var lige gået derinde for sådan 2 minutter. Og min mor, hun tog i telefonen, så ja. Men jeg vil bare lige pakke julegaveren ind, og så ses vi lige om. Jeg vil lige fortælle jer det dummeste, jeg lige jeg skulle af toget, og så siger jeg så farvel til min veninde. Hun vil så ikke lige nævne sig, derfor siger jeg ikke hendes navn. Men så går jeg så ud og skal trykke på togknappen, den der for at komme ud. Og så kører det bare videre, og så er det bare sådan, fuck! Og så ringer jeg så til min farfar, og så kan man så hente mig. Så ja, det var lidt trælst, og mærkeligt og trælst. Og min far, han skulle til CrossFit, så han var lige gået derinde for sådan 2 minutter, og min mor, hun tog i telefonen, så ja. Men jeg vil bare lige pakke julegaveren ind, og så ses vi. Står jeg her, og fjernsynet kører. Jeg har lige stillet mig foran brændeovnen, så lige kan se, fordi jeg mega fryser. Så ja, fjernsynet kører, og vi har vores smukke juletræ, og så står jeg bare her og venter. Og vi skal have noget at spise. Ej, min far og min søster, de skal lige komme hjem før, så ja. Hej. Vi går i fodbad sammen med Ida. Og her har vi vores altså, hun har underbukser på baglig. Ja. Og vi har lige taget vores fyrfadslys. Se. Vi har sådan fra IKEA, duftlys. Og så har vi sådan 2 fyrfadslys her. Sådan, som er også fra IKEA. Mine. Nej, de er købt fra sådan en eller anden butik i Sverige. En eller anden nice butik. Men vi sidder bare her i håndvask på vores badeværelse. Du har vådt hår. Og så skal vi bare have fodbad. Mega fedt. Gøs. Ja. Og vi skal bare, jeg tror bare, vi skal til sådan noget Viaplay. Ja. I kan se os i spejlet. Hej, hej. Hej, hej. Jeg vil lige gennemgå, hvorfor nogen. I kan lige se mig her. Se, I vil lige se over you her og Ida. Jeg vil tage her til, og så forklarer hun hendes. Jeg har sådan et stort hvidt, et der dufter af vanilje. Så har jeg et stort rødt et, som dufter af granatæble, tror jeg. Jo. Nej. Jo. Det er i hvert fald sådan. Jeg håber, at det er i hvert fald et rødt lys. Så er et lille hvidt igen, og et lille rødt. Og så forklarer I det. Det er blot et, det giver ikke så meget farve. Og så er et hvidt et, ligesom Cecilie. Og mit, det er granatæble. Det er min siger, så jeg ved det. Og den se, her, I kan se, hun har brugt meget mere, end jeg har. Ja, den her ved jeg ikke lige helt, om I kan se, men det her udenom, det er fra... Hvad er det fra? Det er fra sådan en eller anden sejbutik. Aldi. Nej. Det var det fra Aldi. Nej, du er i den her sejbutik i Sverige. En sejbutik. Og så er der sådan nogle fyrfadslys. Og stenene, det har vi samlet i form sammenlæn. Så ja. Så har vi været i fodbad. Så ja, nu bliver... Slut videoen her. Jeg håber, I kunne lide videoen, og så ses vi i morgen. I morgen skal jeg til min allerførste fødselsdag, så der regner jeg også med at blogge. Så husk at følge mig på Instagram. Og så ses vi. Jeg skal lige til at redigere den nu. Hygge jer, have det godt. Vi ses. Hej hej. Og forresten så spildte jeg lige sterin ud af min hage og ned af min krop. Det gjorde ondt, men vi ses. Hej hej.